fordi I må altså meget undskylde, at vi ikke har lavet så mange videoer her i sommerferien. Fordi at vi er 3 inde på kanalen, og vi skal altid møde, så når der er en, der kan de andre 2 ikke. Det der med uploads der på vores second channel, den og de sagde, at de laver mange videoer før, men det tager lang tid at redigere, hvis vi har gode videoer op til. Den her dag laver den dag kommer den også op. Så. Og her på sommerferien gad vi ikke redigere, og altså, jo, vi gad selvfølgelig godt, men vi orkede det ikke, altså. Det er jo chill, men altså, når det er sommerferie, så skal man jo slappe af og sådan noget. Man skal ikke stadigvæk bare arbejde. Og forresten, vi gad ikke op at kameraet bagud, så vi har vist lige gået lidt ned. Så vi går lige i den her stilling her. Og den stilling her til jer. Nå, undskyld igen, fordi vi ikke har uploadet, men nu kommer der uploads. Så jeg håber, I stadigvæk vil følge med på kanalen, og I ikke har opgivet at se med jer. It's now we say goodbye. Så